Du er simpelthen så dum. Folk, de skal bare komme ind og blive instruktører, så de kommer ud og får lige så lækker en krop som mig, med store muskler. Ikke? It's hammer time, men tydeligvis ikke for dig. Hej Rasmus. Hej Tobias. Sikkert er en hammer, du har stillet Yes, med den. it's hammer time. Hold da op, ja. Det Og hvad vil du, må jeg se, hvad du kan med den så? Jamen, det er jo struktørfitness. Ja. Det er fordi, det her, det er jo sådan en hammer, som der er rigtig god at slå med. Ja. Så derfor så kan man gøre sådan her. Det er sådan, at man kan... Man har også gjort det nogle gange. Der får man virkelig bare smæk for hele ryggen. Hold i gang. Husk at strække dig ned i lænden, så du ikke får skader. Godt ned i godt, så bare bruge godt med energi. Så går det lige her i armene og i ryggen. Det er simpelthen rigtig godt. Faktisk går det ned i benene også og så videre. Det er virkelig godt med noget struktørfitness. Så hvis man gerne vil have lige så store muskler som mig, og få lov til at komme ud og slå med den helt store hammer, så skal du bare blive instruktør. Ja. Nu ikke for det, men var det ikke måske en idé at slå en pæl i også, så man skal bruge lidt koordinering og så videre? Eller er det bare mig? Altså, du stod bare og slog i sandet, Tobias. Rasmus, en pæl eller en pløk, eller... Det er da lige meget. Ikke? Det hedder faktisk en pæl. Nej! Det gør det ikke. Det hedder en pløk. Du er simpelthen så dum. Folk, de skal bare komme ind og blive instruktører, så de kommer ud og får lige så lækker en krop som mig, med store muskler. Ikke? It's hammer time, men tydeligvis ikke for dig. Nu den der. Tag nu bare den uddannelse og bliv instruktør.